Ja. Hej alle sammen. Jeg skal lige være sikker på, om I kan høre, hvad jeg siger. Thomas giver en thumbs up. Perfekt. Skide godt. Mit headset drillede. Ved I hvad, klokken den er 16:31, og jeg tænker, at vi så småt går i gang. Som der står her, så optager vi webinaret for dem, der ikke har mulighed for at deltage i dag. Okay. Jeg skal lige have det hele til at spille, kan jeg se. Sådan der. I kan godt følge med i min PowerPoint, ikke? Yes, okay. Det vi skal i dag, det er jo at gennemgå resultatet på det statslige område for jer tillidsrepræsentanter. Og det vi gerne skulle ende ud med, det er, at I får et overblik over de resultater, der er forhandlet hjem på overenskomstrådet for staten, og at I har mulighed for at kan blive klædt på til at kunne formidle det resultat til jeres kollegaer, og at I kender jeres rolle som TR i den videre proces. Vi prøver lidt at holde på mikrofonerne, så tiden ikke løber fra os.
Så hvis I har spørgsmål eller kommentarer, så må I meget gerne bruge chatten undervejs. Vi sidder og holder øje med den og kan svare på spørgsmålene løbende. Og det vi ikke når i løbet af mit oplæg, kan vi vende tilbage til allersidst. Men vi vil allerede nu gerne have, at I bruger chatten, hvis I har spørgsmål, I selv har i forbindelse med resultatet, eller hvis jeres medlemmer har kommet med gode spørgsmål til jer. Det må I meget gerne begynde at skrive ind nu. Og mens I gør det, så går jeg stille og roligt videre og siger lidt om baggrunden. Der er jo flere forlig på det statslige område. Der er jo det generelle forlig, som gælder alle ansatte uanset faggruppe. Og så er der jo de specielle forlig, og der er jo lidt flere hos jer i staten. Der er det, der gælder for socialrådgiver på sosu-skoler. Der er vores Profea-aftale, og så er der vores organisationsaftale. Og de til sammen udgør jo den overenskomst, vi skal til at stemme om. Jeg vil lige dvæle en lille smule ved, hvad det var, vi fik med OK 24. Det var jo en historisk god overenskomst med en ramme på 8,8%, og det var jo kun en 2-årig periode. Der fik vi jo særlige forbedringer. Vi fik organisationspuljer på 0,89 til løft af basisløntrin 2 og laveste Ja. Det er bare en lille forstyrrelse, fordi vi har Thomas med, som fortæller, at han ikke kan se, PowerPoint. Men nu kan jeg se, at der er en, der er kvikkere til det her, end jeg er. En Helene, som er i gang med at foreslå, at Thomas lige ændrer sine indstillinger. Fedt. Thomas, er det ved at lykkes, Damun? Helene, du kan godt se dem? Ja. Ja, okay. Jeg kan også godt se dem. Du kan også se dem, Simone. Okay. Ja. Jeg kan også Thomas, se dem. vi giver dig lige et minut, så du kan følge med. Jeg tænker, det er meget rart at kunne få det op at køre. Thomas, ellers må du smide din mail i chatten, og så kan vi sende oplægget til dig. Thomas, hvis det ikke løser sig, så send din mail ud i chatten, så må vi lige sende PowerPoint-oplægget til dig, så du kan følge med i det selv. Jeg går stille og roligt videre. Lige nu er det bare en gentagelse fra OK 24. Okay, jeg starter lige forfra. Det der er værd at huske, som vi fik hjem i OK 24, det var jo en god ramme på 8,8%, som sikrede os gode lønstigninger, da det var en 2-årig periode. De særlige forbedringer, vi fik, der havde vi jo en organisationspulje på 0,89% til løft af vores basisløntrin 2 og laveste konsulentindplacering, samt løft af underviserne ude på professionshøjskolerne. Og så fik vi også et pensionsløft, altså løft af pensionen for alle socialrådgivere i staten til nu 18,4%. Det er de her 3 temaer, vi har rejst i overenskomstforhandlingerne, både på stat, kommune og region. Og det er jo baseret på den kravsindsamling, vi havde kørende i foråret, og også for vores drømmekampagne. Og de 3 temaer er, socialrådgiver fortjener mere løn, vi vil have et bæredygtigt arbejdsliv, og så vil vi gerne have bedre rammer for faglig ledelse. Jeg vil lige til at starte med at gennemgå de centrale resultater. Noget af det, vi har fået, er pæne lønstigninger. Hen over den her 3-årige overenskomstperiode får vi 6,37% i lønforbedringer. Det forventer vi giver en reallønsudvikling på 1,97%. Det vil sige, at vores løn stiger mere end prisudviklingen. Så har vi også fået organisationspuljer i år. Vi har fået 0,72% til forhandling af de enkelte faggruppers vilkår, og det er altså en kæmpe sejr for os i Dansk Socialrådgiverforening. Og så har vi også fået barns 3. sygedag, og det vi kalder 0. dag. Det vil sige, at den dag, man bliver kaldt hjem fra arbejde, fordi man har et barn syg, tæller ikke med. Og der har jo været rigtig meget diskussion om det her med barns sygedag, så vi ser det som en kæmpe sejr
at det lykkedes os at forhandle forbedringer hjem lige præcis på de her vilkår. Så noget af det, vi forhindrede, det var de skæve løndelinger. Arbejdsgiver har et stærkt ønske om at kunne skævdele større del af midlerne. Og det, som vi er særlig glade for, det er, at vi ikke fik omsorgsarbejde ind i fritvalgsordningen. Det, der var en kæmpe bekymring for vores side med fritvalgsordningen, det var jo, om man ville lægge sådan noget som barns 3. sygedag ind i den, så den enkelte socialrådgiver selv skulle finansiere det, når man havde barn syg. Af den samlede ramme på 8,9%, der bliver de 6,37% jo brugt på generelle lønstigninger, og vi forventer, at de bliver udmøntet sådan her hen over overenskomstperioden. Det vil jo være vi er lidt afhængige af det private arbejdsmarked i forhold til reguleringsordningen, men lige nu så forventer vi, det sådan her, de vil fordele sig i løbet af de næste 3 år. Og hvad har vi så ellers brugt rammen på, ud over de generelle lønstigninger? Vi har jo fået organisationspuljer på 0,72%, det vil sige løft til vores egen faggruppe. Så betaler vi for den her øgede frihed ved barns sygedag, både 0. dagen og 3. dagen, og så er der også nogle forbedringer i forhold til vores barselsrettigheder, som vi betaler for. Så har vi betalt noget for fritvalgsordningen eller fritvalgslønkontoen. Og så er der faktisk øremærkede midler til de lokale forhandlinger. Der ligger 0,2%, som bliver udmøntet her 1. april 2027, det vil sige næste år. Og så har vi brugt noget ramme på et særligt løft af militært personel. Det har jo været et stort krav fra arbejdsgivers side, og det har også fyldt meget pressen, og det har vi betalt noget for også. Og så er der nogle indsatser i forhold til arbejdsmiljø. Det handler om nedbringelse af stress, tidlig indsats ved langtidssygemelding, og så øget fokus med uddannelse i psykisk arbejdsmiljø. Det er noget af det, den ramme er gået til. Den statslige ramme er jo på 8,9%, og den kommunale og regionale ramme var på 9,4%. Og den her forskel skyldtes, at de ultimoforhandlinger, vi havde i november 25, hvor man i staten udmøntede 1,11%, og i kommunerne blev der kun udmøntet 0,54%. Det vil sige, at jer i staten har allerede fået en del af lønforbedringen, som de kommunalt og regionalt ansatte ikke har fået. Og det er det, der er årsagen til, at rammen er forskellig. Jeg vil gennemgå lidt omkring den fritvalgsordning. Den er jo inspireret af de private overenskomster, og de private overenskomster har jo haft dem i en årrække. Det er medarbejderen selv, der bestemmer, om man vil have midlerne udbetalt som løn, om man vil have dem ind på pension, eller om man vil bruge dem i forbindelse med specifikke rettigheder i forbindelse med frihed, som også indgår i ordningen. Det er modellen, som er et nybrud, og der er kun tale om ganske få nye penge for nogen inde i modellen. Ordningen træder i kraft her 1. januar 28. Der er stadigvæk en del uklarhed, og vi sidder selv og dykker lidt ned i detaljerne, men vi vil klæde på bedre i løbet af det næste år, så I får mere viden omkring den her fritvalgsordning. Vi gennemgår den lige et par gange her. Fremover så får man altså en fritvalgslønkonto med allerede eksisterende midler. Man har værdien af særlig feriegodtgørelse, det vi kalder for ferietillæg. Så har man værdien af 6. ferieuge, de 5 fridage, vi har deri. Så er der værdien af seniorbonus, værdien af ens pension fra 15% og op efter vores eget valg. Og så over- og merarbejde op til 111 timer, som ikke kan afspaceres inden for fristen. Den kan man også overføre til sin fritvalgslønkonto. Så har vi nogle frihedsrettigheder inde i vores fritvalgslønkonto. Vi har vores 5 feriedage, det der tidligere hed 6. ferieuge. Så som noget nyt, så er der en ny årlig fritvalgsdag til ansatte mellem 41 og 61. Så er der 2 nye årlige seniordage til ansatte over 62, og det er det nye, der ligger ind i fritvalgsordningen. Og hvordan er det i dag?
I dag der har vi jo en fast løn, og vi har en fast pensionsprocent, og så har vi nogle bestemte fridage og frihedsrettigheder, hvor vi automatisk får fuld løn, når vi holder de fridage. Det er det, som per 1. januar 28 vil blive anderledes. Vi ser her. Jeg prøver at illustrere det lidt mere pædagogisk. Vi har altså værdien af vores særlige feriegodtgørelse, værdien af vores 6. ferieuge, værdien af seniorbonussen, værdien af vores pension over 15%, og så er der det her over- og merarbejde op til 111 timer, som man ikke kan nå at afspacere. Det ligger inde i vores fritvalgslønkonto, som er illustreret her med sparegrisen. Så kan vi vælge, om vi vil have det udbetalt som pension. Vi kan også sige, at vi vil hellere have det udbetalt som løn. Eller vi kan vælge at løndække os, når vi afvikler de her dage, altså 6. ferieuge, vores seniordage og den nye fritvalgsdag. Så vi har ret til den samme løn, og vi har ret til de samme fridage, men der er nu mulighed for, at vi selv bestemmer, om vi vil have løn, pension. Jeg håber, det er tydeligt. Så er der noget, der er, som det plejer at være, gudskelov. Vi får vores sædvanlige løn, når vi har barn syg, og det gælder nu også 0. dagen, eller det vi kalder for hjemkaldelsesdagen, og for barns 3. sygedag. Vi får vores sædvanlige løn, når vi holder omsorgsdage. Det, der har været vores bekymring, det var jo, om man ville lægge barns 3. sygedag ind i den her fritvalgslønkonto, så man selv skulle løndække sig, hvis man holdte barns 3. sygedag. Og det er det, vi har afværet. Og lidt omkring den lokale løndannelse. Så der er faktisk forlagsfinansiering på 0,2%, og det er jo noget helt nyt på statens område, hvor at den lokale løn jo tidligere har været finansieret af institutionens eget budget. Så skal arbejdsgiveren tage initiativ til en årlig forhandling. Vi har fået lidt forbedringer ind i forhold til forhandlingsstatistik, og så er der et fælles ansvar for, at ansættelse af nye kollegaer forløber hensigtsmæssigt. I har som tillidsrepræsentanter krav på at få udlevering af navn og kontaktoplysninger på ansøgere. Det her er selvfølgelig for at sikre, at de nyansatte bliver forhandlet på plads, inden de opsiger deres nuværende job. Så har vi fået noget ind omkring arbejdsmiljø, og vi har faktisk fået noget, der er mere konkret, end det lykkes os i kommunerne og regionerne. Der er et fokus på at nedbringe arbejdsrelateret stress. Altså de lokale samarbejdsudvalg er nu forpligtet til at drøfte stress, og samarbejdssekretariatet skal understøtte de lokale samarbejdsudvalg i de her drøftelser omkring forebyggelse af stress. Så det er noget, der skal ske. Så har vi fået et projekt om langtidssygemeldte. Det vil sige, at der er mulighed for samarbejde mellem ansættelsesmyndigheden og pensionsselskaberne, der skal undersøges for at styrke den tidlige indsats over for de langtidssygemeldte. Det er jo også noget helt nyt. Og så er der fokus i uddannelse i psykisk arbejdsmiljø. Lederuddannelsen i psykisk arbejdsmiljø, den vil fortsætte og udbydes i revideret form fra her slutningen af 2027. Og som noget nyt, så skal der afholdes trivekonferencer for ledere, AMR og TR fra samme arbejdsplads. Så der tegner sig et tydeligere resultat på arbejdsmiljø og stress i staten, end det lykkes også i kommuner og regioner. Og her ser jeg lige en fordeling af den samlede ramme. Altså som I kan se, så går størstedelen jo til de generelle lønstigninger. Det er den store blå. Det orange illustrerer det, vi har fået i organisationspulje. Og så kan I se, der er de 0,21%, der bliver givet til militær personel. Så er der forlagsfinansiering. Vi betaler 0,36% for vores fritvalgskonto. Og barns syg betaler vi 0,07%. Det er bare for at illustrere, hvordan rammen bliver fordelt. Så der er de særlige resultater. I forhold til vores organisationsaftale, som mange af jer er ansat på, der får alle socialrådgivere for indsat yderligere 0,7% af lønnen på den her fritvalgskonto, som kan bruges på løn, pension eller frihed. Og det gælder fra 1. januar 28. Og så er der en enighed om fokus på introduktion af nyuddannede,
Det er ikke en ret, men det er en enighed, og det er selvfølgelig noget, vi sammen med jer og arbejdsmiljørepræsentanterne skal arbejde videre med lokalt i den her overenskomstperiode. Så har vi forhandlet hjem, at det laveste løninterval for ledere, det bliver fjernet fra 1. april 2027, så lederne aflønnes fremadrettet kun på ét løntrin. Det betyder, at næsten 2/3 af lederne vil opleve en lønstigning på mellem 950 kroner om måneden til 1.600 kroner om måneden. Så er der jer undervisere på professionshøjskolerne. Alle, der er indplaceret på et af de 8 løntrin i lønmodellen, får et lønløft på 3.600 kroner årligt. Så har vi forhandlet hjem, at de lektorer, der er bedømt efter den gamle ordning, får mulighed for at blive lektorbedømt efter de gældende regler, og kan dermed så også opnå det her højere lektortillæg. Der vil dog ske en modregning i kvalifikationstillægget. Og vi bliver lige ved professionshøjskolerne. Og så for at styrke undervisernes praksistilknytning, så bliver der igangsat et projekt på tværs af arbejdsgiverområdet for at finde ud af, om der er mulighed for en rammeaftale omkring en kombinationsansættelse. I lighed med professorer på universitære uddannelser, der ydes der nu et tillæg på 2.900 kroner om måneden, hvis man som lektor er i et forfremmelsesprogram til docent. Og så skrives der ind i vores aftale, at adjunktperioden kan forlænges, f.eks. på grund af barsel eller længerevarende sygdom. Og så lidt om sosu-skolerne. Der indføres altså et nyt løntrin 4, der giver ca. 600 kroner om måneden mere end løntrin 3. Den forhøjelse har vi fået, men så har vi givet køb på delvis finansiering. Den her delvis finansiering er bortfaldt jævnfør paragraf 10 styk 1 om godtgørelse for over 21 undervisningstimer om ugen. Og så har vi fået noget nyt, noget procesværktøj til den gode introduktion for nyansatte undervisere. Og det er kun noget, vi har fået på SOSU-aftalen. Og så er der det her med deltidsansatte for godtgørelse for undervisningstimer, der er reguleret efter deres beskæftigelsesgrad. Og så er der et skærpet fokus på sammenhængen mellem opgaver og arbejdstid. Altså det er noget, der skal drøftes, at der er balance mellem det. Og så er der et partsprojekt om en ny chefaftale for ledere, og det handler om en harmonisering. Så med både med det generelle forlig og de specifikke forlig, så får vi samlet set sikret generelle lønstigninger til alle. Altså også en lønstigning, der sikrer et løft af vores realløn. Og så får vi sikret målrettet løft i overensstemmelse med de krav, vi har fået ind fra medlemmerne. Så er det jo desværre sådan, at man jo sjældent får alt, hvad man gerne vil have i en forhandling, og sådan har det også været ved den her overenskomstforhandling. Der er nogle af de her væsentlige krav, vi desværre ikke kom igennem med. Vi havde jo ønsket, at vi fik en reel fri med løn, når vi havde barn syg, at arbejdsgiver ikke kunne trække et driftkort. Men vilkårene er de samme, selvom dagene nu er udvidet til at omfatte 0. dagen og 3. barns sygedag. Så har vi stillet krav om omsorgsdage til bedsteforældre og frihed med løn til ledsagelse af nærtstående. Det har vi heller ikke fået. Og så har vi jo stillet krav om forbedring af arbejdstidsregler for jer på Profea-aftalen, og der har vi mødt stor modstand fra arbejdsgivers side, og er heller ikke lykkes med at forhandle det hjem ved den her overenskomst. Okay, vi kunne godt tænke os en lille temperaturmåling. Hvordan fylder overenskomsten ude på jeres arbejdsplads? Drukner det i regeringsforhandlingerne, eller er det noget, jeres medlemmer er meget optaget af? Så må jeg meget gerne skrive i chatten. Og mens I skriver, så går jeg stille og roligt videre. Fordi, hvad er processen nu? Vi sender kommunikation ud til alle medlemmerne i morgen, tirsdag den 14. april,
Og så vil man også derefter kunne finde information på vores hjemmeside. Det er jo medlemmerne, som bestemmer, om det her resultat skal godkendes, og det sker i en urafstemning for jer på det statslige område, hvor det er medlemmer af DS, der er ansat på statslige arbejdspladser, der har stemmeret. Og vi sætter den her urafstemning i gang den 16. april, og den afsluttes den 29. april, og så offentliggør vi afstemningsresultatet den 30. april. Og sådan en urafstemning har jo kun 2 mulige udfald. Hvis medlemmerne siger nej, så skal vi gøre os klar til strejke. Hvis medlemmerne siger ja, så vil overenskomsten træde i kraft. Skulle medlemmerne sige nej, og vi skal strejke, så får I jo som tillidsrepræsentanter meget mere information, end jeg giver jer nu. Der er de her 3 ting, vi rigtig gerne vil have, I tager med fra i dag. Alle socialrådgivere får lønstigninger. Vi får alle sammen fritvalgsordning og barnets 3. sygedag. Så er der et løft af løn i særlige aftaler ud fra medlemmernes ønske. Her har vi fokuseret på lederne. Det har vi også gjort i det kommunale forlig og det regionale forlig. Og så er det rigtig vigtigt, at I som tillidsrepræsentanter opfordrer jeres medlemmer til at stemme. Og så til allersidst, så vil jeg bare sige tusind tak for jeres kæmpe indsats som til jer. DS kunne ikke klare det uden jer. I løfter et kæmpe stykke arbejde. Og prøv at høre, det er den sidste slide, og vi er ikke så mange. Så jeg synes godt, at vi kan åbne mikrofonerne nu, hvis der er nogen, der har spørgsmål eller bemærkninger. Eller er der måske blevet svaret på det hele ude i chatten undervejs? Altså, jeg ved ikke, om du kan uddybe det der med de der 0,2% i ekstra til lønforhandlingerne. Jeg kan godt se, der står, det er... Jeg forstår bare ikke lige helt svaret heller ude i chatten. Jeg kommer til at hente noget hjælp, Helene, fra sekretariatet. Isabel, kan du uddybe det med de 0,2%? Ja, altså det er jo sådan, hvad skal man sige, en sådan særlig boost af, at man centralt allokerer, altså ligesom lægger nogle flere penge ud. Og det er jo ikke fordi, at det skal være i stedet for de lokale midler, der plejer at være. Det er sådan en ekstra pulje for at få mere skub i den lokale løndannelse. Så det tænker jeg, at det er også det, som vi har forsøgt at svare på i chatten, ikke? At det ikke er i stedet for, men det er nogle ekstra midler. Og er det en del af de der, altså som alle har fået, eller er det kun for DS'erne? Det kommer fra det store forlig, så det er noget, som gælder for alle grupperne. Generelle. Ja, det er så giver det mening, store fordi bord. så er det egentlig i samme, det var fordi, der blev spurgt til netop, når vi er 2 hovedgrupper. Men hvis det er for alle, så er det jo nemt nok. Eller? Ja, det er Nemt det. og nemt. Der skal forhandles om det i hvert fald, ikke, Helene? Jo, men det plejer der sgu. Det var mere, at... præcis. Tak. Ja. Lise. Tak for oplægget. Jeg har lige sådan 2 afklarende spørgsmål. Jeg tror, det ene det går på det der tillæg, vi jo får på professionshøjskolerne. Får vi så det tillæg, altså det var 3600 om året. Ja. Får vi yderligere også den stigning, som andre gør på det statslige område? Altså betyder det, at vi har fået noget ekstra? Ja. Ja, altså I får de generelle lønstigninger på de der 6,37%, det får alle. Ja. Og så er der det særlige for jer. Ja. Ja. Og så bliver jeg lidt i tvivl om den der lektoranmodningsting, fordi jeg jo umiddelbart tænker, at det er ikke en win for nogen i min organisation. Jeg får svaret, at det kommer an på, om man har meget højt tillæg. Jeg tænker, det ligger jo nogle år tilbage nu efterhånden, at det nye trådte i kraft. Så jeg kan ikke rigtig se, at jeg kan gå ud og anbefale det til nogle af dem, der er gamle i går. De vil jo falde. Vil de falde i løn? Ja, det tænker jeg da, hvis deres andre tillæg ikke skal være eksisterende mere. Jeg vil bare lige høre, hvad overvejelsen er på det, om der er noget, jeg overser. Isabel, du får lov til at svare. Ja, altså det er jo ikke tanken, at nogen skal falde,
men det var meget magtpåliggende for arbejdsgiver, at der skulle ske fuld modregning i de kvalifikationstillæg, man havde for den forskel, der jo var på det gamle og det nye lektortillæg. Hvis ens kvalifikationstillæg er højere end forskellen, så beholder man jo det, der er højere. Der er ingen, der kommer til at gå ned i løn. Men hvis at det ligesom går lige op, så kommer man heller ikke til at stige i løn. Og der kan selvfølgelig ikke ske modregning i, hvis man har nogle funktionstillæg. Det er kun personlige kvalifikationstillæg. Så der er ingen, der kommer til at gå ned i løn. Men det var helt, altså vi kunne ikke komme igennem med, at det ikke skulle være formuleret på den her måde. Vi prøvede forskellige muligheder, men det var ligesom det, vi landede på. Men ingen kommer til at gå ned i løn. Godt. Men der skal afleveres en ny anmodning, ikke? Jo, og der kommer mere om det. Altså, når det skal også lige blive... altså, Uddannelses- og Forskningsministeriet, de har også en opgave med at sikre, at man kan blive bedømt. Men altså, det er i hvert fald tanken, at hvis man vil, også i den løbende ansættelse, så kan man melde sig til det her, og så har man mulighed for at få det større lektortillæg. Ja. Men med modregning i forskellen, men kun i forskellen. Okay, fint. Tak for det. Bettina? Ja, jeg har nogle spørgsmål omkring fritvalgsordningen, og jeg tænker i forhold til som TR at skulle formidle det, så skal vi i hvert fald klædes rigtig meget bedre på. Ja. Fordi at jeg har, og det er jo svært over for medlemmerne, når vi skal stemme allerede nu. Fordi det er jo noget, der er fuldkommen nyt for os og fremmed for os. Og i virkeligheden har jeg det sådan, som vi kalder det der, hvor jeg er også politiker, det er et sympatisk forslag, plejer vi at sige. Men jeg har det lidt sådan, at når den 6. ferieuge på en eller anden måde ryger, så synes jeg, at der er nogen, der har kæmpet for mig, for at jeg skulle have mere ferie, der lige ryger nu, som jeg i virkeligheden kan vælge bare at få penge for. Det synes jeg i virkeligheden ikke er så super fedt. Fordi jeg synes, det er vigtigt i de jobs, vi har, hvor vi er rigtig travlt, at vi også har mulighed for at holde fri. Og jeg kan godt forestille mig nogen, der kan vælge at prioritere økonomien over det. Men generelt, så synes jeg, at vi som TR virkelig har brug for at få uddybet det, så vi kan klæde vores medlemmer på. Især de spørgsmål, der kommer nu, hvor vi skal til at stemme. Ja. Altså, jeg kan da mærke, at jeg selv bare har... jeg er senior, og skal snart på pension og sådan noget. Og jeg kan da mærke, at jeg har rigtig mange spørgsmål. Hvad betyder det? Hvad gør det? Og kan jeg det? Og jeg ved også, det betyder noget for medlemmerne, det der med at kunne få en særlig feriegodtgørelse udbetalt og sådan noget. Ja. Så der er rigtig mange ting. Jeg tænker bare, det er bare til jer at sige vigtigt, og det er også rigtig godt til det her. Så vi ikke står i postkassen, når vi får spørgsmål fra vores medlemmer i dagligdagen. Ja. Så det var i virkeligheden bare en opfordring til det. Ja, det er godt, du siger det, Bettina. Altså de slide, vi har gået igennem nu omkring fritvalgsordningen, det er de samme slide, vi bruger til medlemmerne og de webinarer, vi har på onsdag. Altså er de uddybende nok, kan man forstå dem? Nej, altså jeg har lige skrevet en masse spørgsmål i chatten, fordi det fik jeg ikke svar på ud af de her slides i hvert fald. Og jeg ved godt, der går noget tid, og det første er 28, men vi skal trods alt stemme om det nu. Ja. Så det er jo noget med at vide, hvad betyder det for mig, hvis jeg... Altså jeg synes, det i virkeligheden handler om, hvad betyder det for mig i den livsfase, jeg er i lige nu. Ja. Altså det er jo også et eller andet med, der er jo stor forskel på fritvalgsordningen, om man er småbørnsfamilie i 30'erne, eller man er i 40'erne, eller man snart går på pension. Det er i virkeligheden med de fritvalg, der lægges op til. Ja. Så jeg tænker, det tror jeg er vigtigt, ligesom måske at komme med et par cases. Hvis man er der, hvad betyder det så? Hvis man er der, hvad betyder det så? Ja. Det tror jeg vil være rigtig fint, fordi vi er forskellige steder alle sammen. Jeg gennemgår lige dine spørgsmål i chatten. Jeg har ikke haft overblik til at følge med i den. Så lige kigger lige på bagefter. Det er mere, jeg tænker bare, det er måske meget fint med et par cases, men det er dejligt, du har skrevet hvad det betyder. Ja, men det er rigtig godt, du har skrevet dem ind. Altså, jeg synes, vi har måske gjort lidt mere ud af i regionerne og kommunerne at sige, det er jo fritvalgsmodellen, der er det nye. Der ligger ikke så meget nyt i fritvalgsmodellen i regionerne og kommunerne, men det gør der jo lidt mere hos jer i staten, fordi vi putter flere penge ind, og fordi der er det her med de seniordage. Når det er sagt, så er fritvalgskontoen jo ikke noget, der er født i vores baghave. Det er ikke, vi har ikke synes det var den bedste idé. Det er jeg glad for. Og jeg synes, vi har en opgave i netop at sikre det, du siger med 6. ferieuge. Hvis vi snakker om en reduceret timebrøk på ugenormen, eller mere ferie til vores medlemmer, så skal vi bestemt også opfordre dem til at bruge deres ferie, og ikke bare trække de penge ud fra deres fritvalgslønkonto. Der har vi en opgave de næste 3 år. Ja. Så kan jeg se, Helle, hun vil gerne supplere mig.
Ja, bare ganske lidt. Altså man kan sige, at alle de ting, der bliver puttet ind i den nye fritvalgskonto, det er i udgangspunktet noget, som I allerede har i dag, eksempelvis den 6. ferieuge. Og reglerne omkring, at man kan vælge at få udbetalt den 6. ferieuge i stedet for at holde den, det er også det samme, som det altid har været. Men jeg er enig med dig i, at hvis man tager de mere politiske briller på, så kan der ligge et større incitament til at få pengene udbetalt, når det ligger på den måde. Men det er bare for at sige, at der er ikke noget, der er ændret på det punkt. Det nye, der kommer ind, det er de der seniordage, og så er det den der særlige dag til dem, der er mellem 41 og 61 år. Ja, og ellers så er det simpelthen, som Marie siger, det er modellen. Det er den måde at tænke ting på, som er det nye i det her, og som man jo nok kan have en forventning om, er noget, der vil være fokus på at udbygge med årene. Og jeg tror, man kan sige, at med det udgangspunkt, at det er i udgangspunktet det, vi allerede kender, og så kommer der meget mere grundig anvisning på, hvad man kan, hvornår og hvordan man kan gøre det, inden ordningen den træder i kraft. Så der er ikke nogen, der bliver ladt i stikken. Og vi skal nok, også som organisation, sørge for at få meldt rigtig meget ud. Men det bliver desværre først lidt senere, fordi man først skal til at lave selve konstruktionen, og den vej rundt også beskrivelsen af, hvad betyder det så for medlemmerne, og hvordan skal de agere ind i det her system. Tak, Helle. Er der nogen andre, der har bemærkninger eller spørgsmål? Det lader ikke til det. Og I må meget gerne huske jeres medlemmer på, at på onsdag, både fra 15 til 16 og fra 16.30 til 17.30, så har de jo mulighed for at tjekke ind og få gennemgået forliget med os. Møder I spørgsmål ude i virkelighedens verden, som I ikke kan svare på, så send mig en mail, og så hjælper vi jer godt på vej. Det er også det, vi er her for. Så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I tjekkede ind. Tak for bemærkninger og kommentarer. Dem tager vi med os videre. Så må I have en rigtig god aften. Lige måde. Vi ses. Ja, tak lige måde. Hej hej. Hej.